For mig har det været meget inspirerende, at det egentlig ikke var så implementeret, hvem det reelt var, men at det var et fiktivt miljø. Så det er vel et synonym for Lars Trier. Er det ikke det? Eller hvad synes du? Det er jo, historien er i hvert fald baseret på mine erfaringer, vil jeg sige. Jamen, var det ikke meget rart, at det var en... Jo, det var da dejligt. Det ville også været lige en tand for peber, hvis det havde været mig selv. Om mig selv. Af mig selv. Mm. Det var måske lige stærkere. Men så blev det... Også fordi, jeg synes, det var et morsomt navn, ikke Nietzsche. Og det ville også meget rart, at det både er fiktivt og ikke fiktivt på en gang. Du lagde ligesom mere sandhed i, end manuskriptet forlangte, ikke? Nu tænker jeg på alle de der 8 mm film og alle de der. Du gik jo meget efter, hvad skal man sige, noget research om, hvordan det havde været, ikke? Jo, det er nok rigtig nok i virkeligheden. Men man kan sige, at oplægget for manuskriptforfatteren var jo, at det her, det var sandheden. Det var oplægget, ikke? Til det er der så tilføjet noget, som ikke er sandt. Og tilføjet noget, som også er sandt. Ja. Der er tilført en ny start. Det oprindelige manuskript startede i selve klassen. Og sådan som filmen udformer sig nu, så er selve optagelsesforløbet også blevet filmet. Derudover er der tilføjet egentlig altså ikke særlig meget, meget lidt faktisk. Der er mere forkortet, fordi det oprindelige manuskript havde en lang sekvens om Erik Nietzsches ophold på Nordisk Film, som ikke mere med i filmen, som blev fjernet på manuskriptplan. Og for at få nogle ting til at hænge sammen, så blev der lavet om... nogle strukturelle ændringer, som ikke var særlig store. Der er faktisk ikke lavet så meget om i det. Og så sagde manuskriptforfatteren, og det synes jeg egentlig var meget rart, at det her, det er sandt. Alt det her er oplevet. Der er én ting, der ikke er sandt, og det er et slagsmål på gulvet. Ellers er alt sandt. Hvad var det for et slagsmål på gulvet, der ikke var sandt? Gert Fredholm om dit slagsmål i forbindelse med... Nej, det var sandt. Var det et slagsmål? Ja, fuldstændig. Nu er det kaffede med nok! Au! Han havde fat om halsen på mig, for helvede. Jamen, hvad fanden? Der var et eller andet med det der slagsmål? Nej, der var en anden, der var en anden situation, hvor Erik Nietzsche kommer i klemme, som også er blevet behændigt fjernet. Og han kommer i klemme mellem to store personer i en samlejet situation, og ikke kan komme løs. Så var det den detalje, der var fjernet, ikke? Og ellers var det sandt. Og det er sådan set meget rart at have som udgangspunkt, ikke? Fordi så er det ligesom for begge parter nemt at føre tilbage til at sige, men det der har jeg ikke skrevet, eller det har jeg ikke noget med at gøre, eller hvad man nu kunne finde på. Ikke? Og derudover så var det ligesom også, at jeg tror, du gav mig et råd om, at man skal måske vare sig for, at det bliver for fjantet. Ikke? Jo, det er rigtigt. Manuskriptet var måske lidt mere fjantet. Alle de ting, som jeg har tillagt, er poetisk sandhed. Hvis man for eksempel kan nævne de der Super 8-film, der bare ligger spredt ind som sådan en vifte, så har jeg trukket på ham på den måde, at det ikke var noget, han frivilligt sådan lagde frem. Altså, det var så faktisk rimelig besværligt at få fat i, ikke? Fordi det var... Jamen, det havde du ikke sådan specielt meget lyst til, at det skulle være en del af, hvordan du var, eller hvordan man kendte dig. Og det var først, da jeg ligesom så det igennem, at efter lang tids halen ud af manuskriptforfatteren, at jeg synes, der var noget spændende i det. Og så er jeg trukket på, at han i klippefasen, og egentlig også i optagefasen, ikke var helt op at svinge humørmæssigt. Og derfor lå tit inde i klipperummet, ikke? Og så var det måske også nærliggende at snakke om den voiceover, som vi gennemprøvede. Nå, den fik du da også. Den har jeg da lavet for fanden. Ja, og det var faktisk, der var faktisk den ting. Selvom jeg ikke var helt oppe at svinge humørmæssigt. Ja. Ja, men der var ligesom en del skuespillere indenover, og jeg kunne bare mærke, at det var forkert. Thank you.
Således gik det til, at Erik Nietzsches ansøgning havnede i den forkerte bunke, og han dermed blev optaget af den danske filmskoles instruktørlinje den 27. marts 1979. Selvom at Lars og jeg ikke har gået på samme årgang, så er både lærerstaben og det at gå på en hvilken som helst uddannelsesinstitution sådan set det samme for alle mennesker i hele verden. Ikke? I nogle bestemte sådan kunstuddannelser møder det dilemma, at hvis man sætter kunst i system, så vil der være en masse modstand. Altså fordi det er så ugribeligt et område. Ikke? Bent Lynggaard. Jeg var meget modstander af filmskoler i det hele taget. Og jeg synes, der var en masse ting, som var helt totalt åndssvage. Blandt andet, at de ligesom startede med et halvt år, hvor man skulle lære om alle mulige sådan, ja, få almindelig god opdragelse. Ikke? Der er nogle regler, der skal overholdes, når man laver film. Der er regler, man ikke kan omgå. Det var irriterende. Jeg ville bare i gang med at lave nogle film på det tidspunkt. Så, nu skal I bare se, hvad jeg har til jer her. Hvad er det der? Det er kamera. De var underligt fedtede med tingene, da de jo bare stod. Der var jo ikke noget. Det var ikke ligesom, at de var ude at køre. Det var ikke på fornemmelsen. Jo, der var en del udstyr, der var ude at køre. Det var så hjemme hos de forskellige lærere, der tog det med hjem, fordi man brugte det ligesom i privaten. Det var den største udlånsvirksomhed, de havde. Ja. Det er statens ejendom, er I klar over det? Bilerne var jo også, de var jo også stort set i lærernes hænder, mere end i elevernes. Mm. Specielt når der kom en ny bil, var der jo run på den. Mm. Hvor er det mest hensigtsmæssigt at placere kameraet i forhold til scenens grundpræmis? Man siger på filmskolen, du skal lære teknikken, før du kan lære at udtrykke dig. Og samtidig er der en gigantisk vogtning omkring de tekniske virkemidler, der er. Ikke? Så det var sådan set ret svært at komme til at bruge de tekniske ting for at kunne udtrykke sig. Altså det var sådan lidt catch-22 at gå på filmskolen, ikke? Fordi man måtte samtidig ikke rigtig... Apparaterne stod lige derinde. Skal vi ikke bare gå ud og filme? Ikke? Men der var meget sådan kontrol omkring... Ja, noget som i virkeligheden tekniske. Er ret enkelt, blev gjort temmelig kompliceret, vil jeg sige. Et af dogmerne på filmskolen var, at det var svært, ikke? Det hele var uhyggeligt svært, ikke? Når det så blev pillet fra hinanden, så var det jo også svært, men ja, måske lidt af livet for svært fra tingene, eller en hel del faktisk. Hold kæft, noget lort. Hold da kæft, noget lort. Stop! Stop! Set i det lys er der mange ofre på filmskolen. Ikke? Altså, der er mange, der egentlig har et ret fantastisk optagelsesfilm. Og så efter 2-3 år, så er det sådan, det er, som om de har fået det hvide snit. Og så er det noget med en dreng og en pige, der mødes. Og, altså, det er sådan helt... Og de har været ude i nogle meget vilde idéer, ikke? Når de kom ind. De er blevet tæmmet, ja. På den her skole, der er alting muligt. Vi skal bare overbevises. Og det er vi ikke blevet. Men det er også en interessant tanke, at fordi landet jo er så lille, og der ikke er nogen, der specialiserer sig i at undervise, så er det typisk alle de folk, som ikke kunne komme til at lave film, fordi deres produkter var for dårlige, bliver så sat til at undervise. Det er, ja, nu er det ikke mig, der afgør, om de er for dårlige. Det har også åbenbart været for dårligt til at få støttet, fordi der er jo ikke nogen, som havde mulighed for at lave film, som ville finde støde på filmskolen. Altså. Ja, jeg lavede et lille vers, der hed, at spørge lærerne kan ikke nytte. De er kun fordi, de ikke selv fik støtte. Der kommer fugle af endetarmen på et lille barn. Det her var jo folk, som ikke skulle være på en filmskole. De skulle være på en A-kasse, ikke? Der er også en der udtaler i filmen, hvorfor skal vi se de film, I har lavet, når vi kan se gode film? Men den handler jo om Elisabeth. Derfor synes jeg, at sådan en som Mogens Rugaard var interessant, fordi han jo dog beskæftigede sig med gode film. Mm.
Og nogle gange var det jo på en fuldstændig uforståelig måde, men bare, at han havde en ambition om at kunne dissekere og måske aflure nogle metoder, hvor ud af der var kommet nogle rigtig gode film. En bølge, som ruller op på stranden. Og så kommer der en... Men hvorfor kommer der credits ind midt i filmen? Det ved jeg ikke, om jeg forstår. Det er ikke noget, Rukov fandt på. Det skete, men ikke så tydeligt, som det er her i filmen. Der er det jo så efterteksten, der kommer ind midt i. Det er jo sådan en måde at fortælle det på, at mekanismen var, men der blev rodet rundt i rulleren der. Og det, som var selvfølgelig var det sjove, var, at Rukov aldrig lagde mærke til det. Selvom han jo havde gennemanalyseret de der film i et lang tid. Der er jo den gode historie, som jeg har fortalt nogle gange om Lars på skolen. Det var en gang, han skulle lave et... Ja, hele hans hold af instruktører skulle lave et manuskript, der var skrevet af nogen i en anden gruppe. Der var jeg ikke på skolen, men jeg blev ringet op af rektoren og sagde, at vi har et problem. Der er den her regel om, at de skal lave en manuskript af en anden, og Lars vil ikke lave det. Og så skulle jeg ud og afsige en eller anden dom, en eller anden kendelse eller sådan noget. Jeg fik det manuskript, han skulle lave, tilsendt. Og manuskriptlæreren og rektor var der, da jeg kom. Og de sådan var ivrige efter. I virkeligheden skulle der statueres et eksempel, fordi det er vigtigt at have nogle spilleregler for procedurer. Så kunne jeg kun sige, da jeg kom, at hvis Lars, den der vil lave det her manuskript, den der vil altså få det til at blive film, han bør fyres. Eller hun bør fyres. Helt i modsætning til, hvad de ventede. Og det er altså den kompromisløshed, som du taler om. Ja, altså, hvis man ikke er kompromisløs som filmskaber, så bliver det sådan noget underligt gennemstilt noget. Jeg kommer til at lave en afgangsfilm. Jeg kommer til at lave den bedste afgangsfilm nogensinde. Jeg har slet ikke tid til at stå her. De havde netop en idé om, at man skulle lave en... Starte med et år, hvor man så skulle i princippet slås med de andre og kante dem ud, så man selv kunne få lov at fortsætte. Men det blev der gået væk fra, efter at en af eleverne havde truet med at offentliggøre noget om rektors sexliv. Men hvor var det for nogen research, du har gjort der? Det spurgte mig så om, men han havde selv sagt, at jeg bare skulle vælge et emne, så valgte jeg Margrethes personlige møder med Mads. Det har jeg kun fra anden hånd. Det må jeg indrømme. Jeg har ikke deltaget i nogen seancer med rektor. Det vil jeg da gerne slå fast. Lige akkurat den side af sagen er jo altså også blevet skruet lidt i vejret af jeres manuskript, ikke? Jo, det er rigtigt. Altså, men det er jo også bare baseret på, hvad man sådan hørte og sådan noget. Så det er rigtigt. ja, det er helt ærligt. Det er sådan en meget sladagtig film, kan man sige. Ja. Yeah. Men jeg vil nu stadig påstå, at det hele er meget sandt. Jeg prøvede bare at overbevise Mads om, at der er brug for flere kvinder i filmbranchen. Det var altså også i det oprindelige manuskript, hvis jeg nu skal være meget retfærdig. Ja, fuldstændig. Den, som hun så den specielle kvindelige instruktør antyder jo, at det, sådan har det bestemt ikke foregået. Men det må jo så være i og med, at hun har siddet og set filmen og tænkt, at det her, det var så sandt. Og så er det ikke rigtigt, det de skriver, ikke? Eller det de siger i filmen. Nej, replikkerne er jo sådan, men begivenhederne er der. Jamen, det var i hvert fald en sandhed for mig, da jeg gik der. I skal arbejde sammen, alle sammen, på kryds og tværs. Det handler om samarbejde. Det er utrolig vigtigt, at vi i bedømmelsesudvalget kan finde ud af, hvordan vi ligesom sidenhen skal vælge, hvem er jeg som. Meningen var, at man skulle samarbejde med de der mennesker, som man skulle modarbejde. Det var meget mærkeligt. Okay? Altså, og det krævede et samarbejde. Og,
Og jeg kan huske, vi gik og lavede nogle små film, som vi ligesom, hvor vi huggede noget udstyr uden at måtte det, og sådan noget, og blev skældt sindssygt meget ud for det, og senere hen blev det fremhævet som, at det var godt gjort. Det er meget mærkeligt. Der er meget modstand indtil, at det pludselig smager godt. Ja. Ja, der holdt kæft, var der meget modstand. Jeg ser rigtig meget frem til at samarbejde mere allihopa. Der er kun tre, der går videre, så det gælder at få de andre smidt ud, ikke? Ja, men jeg tror slet ikke, det er lovligt at smide tre af os ud. Og jeg vil gerne skrive et brev til ministeriet. Ja, gør det. Skriv brev, og så på sædlen, så putter du dit navn nederst, ikke? Så der er kun fem tilbage til konkurrencen. Ja, om jeg følte mig bedre end de andre? Ja, det gjorde jeg. I høj grad. Der skulle der nu altså ikke meget til lige i den klasse. De forskelle, der var imellem de instruktører på Lars' årgang, det kunne jeg med det samme fornemme. Altså på den måde skifter det jo ikke så voldsomt. Altså vores, kan man så sige, vores, den årgang, jeg gik på 5-6 år senere, den var bare uhyggeligt kedelig, ikke? Dybest set. Men det er sådan de samme konflikter, man har instruktørerne imellem. Og det ser man bare måske tydeligere, når man er klipper, ikke? Man er på en mærkelig måde, kan man jo melde sig ud af den der kamp. Hvorfor helvede har du lagt det på sådan der? Nu er det der kun, når han løfter røret, så virker det som om, der er en bombe inde i telefonen. Der var overspillet for lidt. Det var simpelthen for kort. Når jeg gjorde det på den her måde, så var der lige præcis nok. Kæft, vi arbejdede hele natten. I det virkelige liv spillede han en større rolle for mig, end han kom til at gøre i filmen i forhold til Erik der. Men han var der. Jeg fandt jo meget hurtigt sammen med Tom Elling, som var en fotograf, og så Thomas Gislason, som gik på klippelinjen. Lars var sådan lidt en provo og en smerte i røven at se på gå rundt, sådan bitter og indbrændt. Men en dag så kom han over i mit klipperum og spurgte, om jeg ikke ville komme og se en videoproduktion, han var i gang med at lave med Lars Knudsen og jeg kan ikke huske, hvem pigen var. Og jeg kom over, og det var sådan noget videoredigering, sort-hvid. For det første havde han valgt en location, hvor gulvene knagede helt utrolig meget. Så det var sådan, hver gang skuespillerne gik hen over gulvet, så sådan noget. Så havde han så skrevet en dialog, som var meget prætentiøs og patetisk. Men så blandede sådan et seksuelt element ind, hvor pigen de skulle bolles bagfra og sådan noget. Og man når så til det punkt, jeg tror hun hed Filomena, hende der skulle bolles. Og hun bliver så bollet hæftigt og kraftigt bagfra, mens skuespilleren står og siger, Filomena, Filomena. Og så knager gulvet helt utroligt samtidig nedenunder. Så det var sådan, og der, jeg kunne ikke holde mig, så jeg fik så et gigantisk grineanfald midt i det her alvor. Og jeg tror, jeg endte med at ligge på gulvet og grine. Først til Lars' forbavselse, fordi der var en vis alvor i det, han havde lavet, men dernæst så tror jeg, det indgav en vis respekt, at jeg var så respektløs, at jeg ikke kunne holde mig på det tidspunkt. Og det blev så starten til et venskab, kan man sige. Det kan jeg også godt huske, at det har bundet os sammen for evigt i en eller anden form for ja, skæbnefællesskab. Jeg var meget glad for Pasolini på det tidspunkt, og specielt også for det ubehjælpsomme ved Pasolinis film. De har jo altid haft de er meget naive på nogle punkter. Det var alle mulige ting, der var blandet sammen i sådan i nogle af de der film, i sådan en ret folkelig suppe, som jeg så forsøgte at kopiere. Og det synes Thomas var morsomt. Også fordi vi så var kommet til at lave nogle yderligere fejl, som Pasolini så ikke havde gjort. Med et gulv, der knirkede temmelig meget og sådan nogle forskellige ting. Så. Kunne du tænke dig at klippe min film? Det troede Stine skulle. Jamen, hun må ikke forbinde. Og vente om, du når ikke at se tilbage.
Jeg ved ikke, hvorfor han så trådte til som klipper i forsøg måske på at få at gøre det bedre eller dårligere. Det tør jeg ikke sige, men han... Ja, derefter har vi så arbejdet vi så sammen resten af filmskoletiden. Det må undskylde dig, Inger. Nu får du nok ikke så mange ansøgninger. Og opnået med sin tilegnede uærlighed at blive den hurtigst debuterende instruktør igennem tiderne fra den danske filmskole.